Vi præsenterer EQIW AquaG Blue-serien. Den revolutionerende løsning til bæredygtige erhvervsmæssige køle- og varmebehov, drevet af R290. AquaG Blue-serien er konstrueret med branchens førende naturlige kølemiddel, R290, der har et GWP på 3. Det bidrager til et dekarboniseret samfund. Fremtiden for effektive erhvervsmæssige luft-til-vand-varmepumper. EQIW AquaG Blue-serien med kapaciteter fra 50 til 80 kW. Kapaciteten kan øges op til 640 kW som et kaskadesystem. Effektivitet er nøglen til at skabe en mere bæredygtig og omkostningseffektiv fremtid. Sæsonbestemt effektivitet inden for afkøling når op på maks 4,4, inden for opvarmning 3,9 og en energieffektivitetsklasse på A++. Konstrueret til at levere enestående ydeevne med en scrollkompressor, der maksimerer energibesparelser. Panasonic går ikke på kompromis med produktkvalitet, sikkerhed eller holdbarhed, så du får den ultimative komfort, når du har mest brug for det. Særlige sikkerhedsforanstaltninger, såsom en molekylær lækagedetektor og et kølemiddels sensoraktiveret ventilationssystem, er udstyret til R290 kølemiddel. I køletilstand sikrer en vandudgangstemperatur på 20 grader til minus 15 grader en optimal driftstemperatur til en lang række anvendelsesområder, også til fabrikker med procesudstyr. Til for eksempel anvendelse på hoteller kan vandets udgangstemperatur nå op til 70 grader, hvilket gør det til en ideel løsning til varmt brugsvand. Støjsvag tilstand med et imponerende lavt lydeffektniveau. Plug-and-play-kontrollen administrerer kaskadesystemerne på en smart måde og giver dig mulighed for at tilslutte op til 8 enheder. EQIW AquaG Blue-serien er velegnet til en bred vifte af erhvervsmæssige projekter. Fjernovervågningskontrollen EQIW Cloud sikrer, at dit projekt kører sikkert. EQIW AquaG Blue-serien Reversible Luft-til-Vand-Varmepumper.